Hvis et implantat går i stykker, så kommer det lidt an på, hvad det er for et implantat, fordi implantater findes jo i forskellige fasthedsgrader. Der findes nogle relativt bløde, der findes nogle mellemfaste, og så findes der de dråbeformede, som er de mest faste. Hvis de bløde implantater går i stykker, så løber silikonen ud. Og den silikone, der løber ud, den vil så være i det rum, som kroppen har skabt rundt omkring implantatet. Der vil den blive holdt inde. Men i og med, at den er kommet ud af implantatet, så vil små hvide blodlegemer kunne begynde at, ligesom at spise af silikonen, og så vil den blive bragt ud i kroppen, og vil kunne for eksempel komme op i lymfeknuderne og andre steder ud i vævet. Så det øjeblik, et implantat af de bløde typer er gået i stykker, så er det vigtigt, at man får dem skiftet inden for nogle måneder i hvert fald. De mere faste typer, de vil ligge inde i kvinden med en revne i, men der vil ikke løbe noget ud af det. Og det vil sige, at man vil stadigvæk anbefale, at de bliver skiftet, men det haster ikke helt så meget. Og der kommer ikke så meget silikone ud i vævet og op til lymfeknuder, som man ser det ved de bløde implantater.